Hej guys, du filmer jer. Jeg ser det. Den er lyserød. Den er lyserød. Ja, det er ikke meningen. Lyserød. Jo. Godt set. Wow, se. Her står vi alle sammen. Hej. Godt svar. Ja, det her går Men så er det jo det, du kan vende om, når du skal se dig selv. Nå, okay. Ja, Altså men sådan her. ja. Ja, sådan her. Og så kan du se dig selv. Så vend den om. Nej, vent. Den vil ikke. Hvor skal vi hen i det? Vi skal til København nu. Eller faktisk først. Ifølge den der, så skal vi til Fredericia. Og så skal vi skifte tog. Og det kan jo ske. Rut er blevet væk. Og vi Det er ikke godt. Rut er blevet væk. Nej. Den ligner lidt din kat, Mikkel. Du skal jo regne. Bortset fra Simba er sådan 10 gange federe. Men lille Rut er blevet væk, og vi savner hende meget. Rigtig Jo, meget. hun er en meget sød kat, så det er en hund. Hvis I ser en, tager jeg den. Stakkels Rut. Hey. Har vi yoga med? Ja. Hvorfor kan man ikke suge længere ind? Ja, jeg skulle lidt tro. Det var bare en spørgsmål. Ja, vi sidder og lærer metaller. Nå, var det ikke Quizlet, vi skulle lave det til noget? Du starter. Og mig så sidder og læser din sikkerhed. Ja. Jeg elsker, at du bare filmer mig i stedet for. Men der er det ikke baggrund jo. Ej, nu er det bare grimt. Jo. Fordi du wow, okay. Den havde jeg godt fanget. Vi filmer over, hvad de andre laver. Lige filmer over til de andre. Kan du supplere? Måske kan det? Nicoline, hun filmer. Så må du blive Stikker bare for hende kamera over siden. cool. For helvede, I skulle sende den mere jo. Hele vejen rundt. Vi hygger så mega meget. Skal vi være med? Skal vi være med, guys? Vil du også være med til det? Jeg skal trække alle mine kort. Det er mega hyggeligt. Jeg skal lige være inde i Du skal frame. kigge derind. Nej, ikke efter gør. Derind. Hvorfor der? Fordi linsen er jo der. Der? Nej, linsen er lige der. Det ved jeg jo godt. Så skal du lade være med at kigge derind jo. Det er fordi, jeg godt kan lide det. Vi laver what's in my bag. Vi starter med din taske, fordi nu står vi over på min taske. Okay. Jeg skal bare lige have det. Ej, næste stop er det ikke på Fredericia. Nej, det er regning. Hvad fuck er bregning? Ved jeg ikke, det er en eller anden by i Jylland. Guys, vi er i gang med at lave sudoku. Men Det her, det er min morgenmad. Den skal jeg ikke lige fået hul på endnu. Men er det din morgenmad? Det er min morgenmad. Ej, det er virkelig dårligt. Hvad mener du? Nå, jeg troede, det var min morgenmad. Nej, jeg kan da ikke hate på din morgenmad. Og så har jeg taget water med. Wow. Og en myslibar. Wow. 5 kroner for sådan en stor en. 5 kroner? Ja, 5 kroner. Hvad er det med? Det ved jeg ikke. Men det var XL for 5 kroner. Okay. Så kender man dine standarder. Ej, fuck det. Sådan der. Test. Okay, den sagde bare ikke lyden eller noget. Køb den nye dragefrugtdrik fra Isis. Wow! 0 sukker, guys. Oh my god. Potato. Egyptisk sult. Hey guys. Wow, spiller vi Among Us? Ja. Mens der er godt vejr. Der er godt vejr. Wow. Det er mega pænt. Vi spiller Among Us. Hey, jeg tror vi er sådan... Skal jeg lige finde et kort? Vi er sådan... vi er sådan omkring her. Det er top og sådan noget. Så vi er der om sådan... I don't know, et kvarter eller sådan noget. Men BMF'erne kommer fandme før os, selvom vi kørte før dem. Jeg hader BMF'erne. Ej, ja okay, det gør jeg faktisk. Det er same go. De får flere lektier, for at de får bare ingenting.
Vi er der, og BMF'erne er der. Oh my god. Det står stadig, jeg er i Slagelse. Hvor står du den? Må vi lige se? Må vi lige Ah, det tror jeg ikke. Okay. Mig og Mikkel Hvad er der med dig, Mikkel? voldsomme videoer. Voldsomme videoer. Skal vi lige se, hvor mange panodiler I så har med? Ja, det kan vi godt. Vi har først en pakke. Det er ikke sponsorat. Ingen spons her. Bro var ikke glad. Og så har vi præn i den her også. Wow, wow. Det har vi kørt i den. Så har vi den anden pose, hvor vi har panodiler i, og så har vi strepsilsius. Og så har vi en pakke præn og en pakke Pamol mere i tasken. Jeg har også hørt, at man kan få nogle på, hvad det hedder, Christiania. Men det har du jo prøvet før, jo. Glasesmæt, hvis I så bliver for træt i øjnene. Må jeg lige? Skal jeg lige prøve dem her? Satan da. Hvordan ser det ud? Nu optager det. My bad, jeg havde ikke set, der sad nogen der. Det er ikke mig. Ja, der sidder der jo Sudoku. Nej, det går ikke så godt lige. Har du fået nogle nye tal egentlig? Nej, jeg kan ikke. Jeg skal lige kigge. Det tager sygt lang tid. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal gøre. Nico, hun er Sudoku master. Om jeg er fucking god. Skal vi lige se her. Der skal være et 4-tal lige her. Er I klar, guys? Hvordan ved du det? Der skal være et 4-tal lige her. Hvordan ved du det? Fordi du har et der, så kan det ikke være den række. Du har et 4-tal der, så kan det ikke være den række. Du har et 4-tal der, det kan ikke være den række. Du har et 4-tal der, det kan ikke være den række. Så den række ud, den række ud, den række ud, og den række ud. Sådan der. Det er ligesom sådan, man gør, ikke? Så nemt. Ja, du sparker præcis det samme herovre i den lette version i det. Den er let, den er svær. Det var derfor, jeg troede lige, du lavede det i min version. Jeg var lige Nej, jeg vil ikke lave det i din. Værsgo. Er det virkelig smukt? Nej, det var også Ja, okay. så et billede. Wow. Jeg ved ikke, der er mange. Jeg kan den der igennem den her tur. Jeg skal nok være... Okay, godt. Den filmer lige nu. Nej, jeg kan godt lide væk. Hvordan zoomer man? Det er de der... Nej, den kører. Du kører bare den der frem og tilbage. Den her? Okay. Nej, det var Christian. Mange forskellige kønsorganer herinde. Hvad sagde du? Hvad sagde du? Penis. Puha, Isa. Den er ikke særlig flot. Ej, lad være! Jeg prøver mit bedste. Må jeg ikke lige prøve det der kamera? Jeg kan lige gøre sådan, at du kan se, at du vlogger. Den der. What's up, guys? It's Corndale. Jamen, jeg kan ikke se mig selv. Sådan. What's up, guys? It's Corndale here. Vi går her sammen med Magnus' bøssekæreste. Hallo! Jamen, hun er... Jo, bøsse, det er jo at være til mindst, så hun er faktisk bøsse. Hallo, skal vi ikke lige høre den der historie der, eller har vi travlt? Jeg skal op og kigge på grafiske tryk fra middelalderen. Det kan være, der er små børn. Det er ikke sjovt. Må man godt filme herinde? Jeg tror faktisk ikke, man må. Nej, det tror jeg heller ikke. Jeg tror virkelig heller ikke, man må. Jeg tror virkelig ikke, man må filme herinde. Tror du ikke? Nej, Det ved jeg ikke. det må man normalt ikke på museer. Altså, vi gør det alligevel. Vi gør det alligevel. Fuck del, mand. Fuck del. Oh god, jeg var lige ved at falde ned. Der. Jeg bliver så pæn, Amalie. Tak. Troede. Hun står og knipper den der. Kom du frem i de der huller? Jeg kan ikke ramme i hullerne. Det er huller for helvede. Det er også det her, jeg skal lidt Knæpper den rigtig, rigtig hårdt. Nej, præcis. Jeg sagde, der stjerner. Men det er fordi, der var sådan ulækkert noget. Så det ikke var helt... Se, det der igen. Oh my god.
Der skal mere maling på. Mere maling. Ja, det skal være helt vildt. Okay, så tror jeg også lige, jeg så. Men ja, der skal nok blive lidt mere. Okay. Skal jeg bare male den igen så? Ja. Men altså, det er årets kreativitet. Årets kreativitet for Isa. Skal man tegne et selvportræt? Ja, tak. Det er svært. Der må du male i huden. Ja, fordi at det er ikke godt nok. Skal jeg ikke lave sådan? Se, hun fejlede. Fuck jer. Der er ingen, der gider være sammen med jer længere. Hun fejlede. Big time. Hej vloggen. I dag er vi... vi lige om... vi lever ikke i 2000. Vi kom på hotellet igen. Jeg håber ikke, du ønsker en karriere inden for det der. Vi kom på... Arvid. Den må du tage med Markus. 13. Fuck. Guys, nu skal vi lave room tour! Er vi excited, eller hvad? Ja, jeg kom ind, men nu skal vi Jeg ved standarden, der er rotter derinde. Er I klar, guys? Er I klar? Nej, jeg gider ikke sove herinde. Ej, jeg vil sove her. Dips! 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 Ej, et fucking... Altså, kan vi snakke om et lorteværelse? Ej, hvor er det dårligt. Altså, hvor skal jeg gøre mig klar henne? Ej, hvor er det shit. Det var det, jeg sagde, guys. Det vil jeg ryge over dig. Jeg sagde det bare. Jeg vil gerne have nummer 5. Jeg så nummer 3. Så skal jeg lukke på dine prutter hele natten. Hvad er det telefoner? Nå, min er øverst. Nej, jeg har bare... Det er mine alle sammen. Okay. Det er mine alle sammen. Okay, guys. Maria. What? Hvorfor når mit kort er der? Jeg har været smidt sit kort. Det var smart, Det her det er den eneste bedste. Okay, guys. Så vi kommer ind. Hovedet der. Bum. Virkelig fint. Fucking grimt. Altså fucking lorteværelse. Herinde. Der skider du. Herinde skider du. Herinde. Pisser du. Velkommen til Nej, det. Og her. Her danser du om morgenen sammen med mig og Ida danser her om morgenen. Ja. Jeg skulle lige sige, at der kunne godt være et spejl her, men det er der ikke. Det har vi taget alle selfies på, for der er lortelys. Altså, hvor er mit lys? Der. Wow. Så kommer du herind. Kan du er det en af dem til mig? Nico, du må ikke få en på, der står under 18. Hvad? Ej, seriøst? Yes, sir. Ej, mener I? Ja, vi mener det, Okay, nu. Altså, Jeg var oprigtig lyssur der. Altså, hvor er mit lys? Skal jeg bare være deprimeret herinde, eller hvad? Hvad så? Kan vi prøve at trække gardiner på? Men det er bare... Skal vi ikke lige rundt det her? Sådan helt og så... Nu skal I op på drengenes værelse, og så skal I bare have en roomtour. Nej, vi starter værelse lige med vores igen. Ja! Nu går vi over... Jeg har kort. Nu går vi over til boysene for at se, hvordan deres værelse er. Så nu... 206 den der vej. Fuck, jeg burde blive blogger. Nej. Så går vi bare lige her. Jeg tror, vi skal den her vej, guys. Skal vi? Wow. Jamen, guys. Videre. Mega. Roomtour. Vi skal lave roomtour, guys. Ej, hvor har I godt været. I har Vi har også lys herovre. Vores er fucking deprimerende. Og I var sådan fucking godt, og så er der bare gråt. Ej, hvor er det godt. Ej, hvor unfair. Så... Vi er bare bedre. Vi har bare fortjent det. Ej, det er lige før jeg er nødt til at se, hvor sjovt vi har det. Der er bedre herinde. Vi har det vildt sjovt. det første jeg gør, jeg kommer ind, det var bare at sætte en op i top corner. Gardiner er det mindste sådan lyse. Vores er helt mørke. Ej, og I har en stol. Ja, I har skammer. Har de bord? Hvor har de bord? Skammel. Okay. Nu skal jeg over, og så skal jeg tage en lur, fordi det kan jeg mærke tiltrængt. Du googler alle værelser og sagt, det her skal vi ikke have, det skal vi ikke have, det skal vi ikke have. Og de fik det. Og så får vi lige...
piber det bare. Jeg sætter det på, så det bliver sådan grøn, og så... Hold kæft, der stinker også herinde. Der stinker af fucking en, der har været ude og tømme sin ryg, før vi kom, altså. Ej, jeg kan ikke lide den her side. Jeg er oprigtig i chok. Er vi i chok, guys? Er vi i chok? Vi er i chok over. Vi vil gerne på Scandic næste gang. Det troede jeg var dårligt, men det her, det er next level dårligt. Prøv at se, hvor dårligt det er. Se vores udsigt, altså. Vi ser på folk, der har penge og alt muligt. I London, der fandt vi rotter i skufferne. Nej, det tror jeg ikke. Okay, kig i skufferne. Den der er mere. Kig min skuffer. Det er samme kæde. Altså, hvordan fanden åbner man det her? Nej, skal man tage den helt ud? Så skal du sådan have den op. Hvordan? Der er en rot! Au, for helvede! Wow. Andre, der kan. Kom så. Yeah! God damn. Det er crazy. Det er crazy, Alvin. Crazy stat. Nu skal vi ud og slå en gammel dame ned. Damn, nogle jawlines. Jeg kan bare det der. Ja. Skal du ikke vise? Jeg filmer. Nej. Jeg bruger bare min jakke, så vi kan godt lide. Nej, Mikkel. Undskyld. Det er ikke vores kamera. Nå, ja, okay. Nicoline kommer til at sidde og kigge det igennem. Skal vi ikke spille kick senere hen? Wow. Hej. Hvorfor er vi i Netto? Fordi vi skal have tyggegummi. Snacks. Har Nico taget ikke 3 pakker Hun har tabt en pakke, så... Ej, Nico, har du tabt den pakke? Tyggegummi. Vi blev enige om, det var din. Har du den seje slags tyggegummi? Det er ikke min skyld. Altså top corner tyggegummi. Skal vi ikke have et race på et eller andet tidspunkt? Se hvem der kan løbe hurtigst ned ad gangene. Så bliver der bare en rose med kameraet. Du styrer det bare. Den filmer. Altså, vi lige fundet ud af, at Lærke, hun er 18, det vidste jeg ikke. Og det er Mikkels tissemand. Wow. Hallo, kom lige med den igen, altså. Oh my god. Pull it out. Okay. Lad os se, hvor langt den er. Jeg får en øl heroppe i parken. Okay, skal vi gå over og interviewe folk? Nej. Skal det lige? Hvorfor ikke? Jo, jeg kan godt interviewe, hvis du kan. Ja, okay, kom. Var det ikke Arnold, der skulle noget? Så Nico, hun kunne faktisk finde ud af ikke at smide ud den her gang. Hvad mener du? Det var mænd, der skal sidde inde i den. Inde i den? Der var ikke nogen bold i min. Hvorfor er der zoom? Hvordan unzoomer jeg? Det gør du her. Wide. Smart. Jeg vil også lige zoome. Ja, Ja, så står Isa også lige 10.000 gange i vejen. Hvad? Prøv, vi har lige skældt en dame ud, for der ikke var nogen pumpe med. Skal vi gå op og... Det var fordi Isa gerne vil pumpe sig. Er du med på at interviewe folk? Altså sådan gå op? Ja, bare gå op til folk. Okay, fint. Okay, kom det gør. Jeg troede lige, det var et billede. Jeg troede, skal du filme derovre til de asociale? Altså, kom her ud. De laver ikke noget, de snakker ikke. Jeg kan mærke, at jeg bruger et kamera. Skal vi lige gå over? Okay. Ja. Hey guys, vil I have kameraet? Vil I have det? Er det ikke tændt? Marcel, hvad er din mening om sorte personer? Altså, det mindste er de hurtige i forhold til dem, der står op og laver mad heroppe. Er du ved at være lidt sulten? Ja. Hvad med dig, Arvid? Er du også ved at være lidt sulten? Ja. Skal du ikke op og bestille noget? Hvis jeg bestiller noget nu, så kommer det jo først om, når vi er gået. Ja, okay. Det er rigtigt nok. Men mindre det er nachos. Nachos kan være hurtigt, tror jeg. Ikke med deres svar. Så tager det i hvert fald en halv time. Jeg tror også, at jeg bare Ja, jeg selv nachos. vil have en netto. Mindst det her. Det er altså også undervurderet. Deres sandwiches, de er så... Det kan altså noget. Og billigt. Det er det i hvert fald. Din mor er billig. Okay. Nej. Jeg ved ikke, hvor lang tid det er ventet. Jeg tror I, det er hvis man venter over 40 minutter på ens mad, så tror jeg simpelthen får gratis. Det tror jeg ikke, det var at betale.
Sådan her. Hej, jeg har fået Crazy Chicken. Den er sygt god. Jeg elsker den. Elsker I ikke bare Crazy Chicken. Mand med fritter. man spiser. Præcis det samme. Det var aioli. Okay. Det er meta. Crazy Chicken Curly Fries. Over aioli. Jeg har fået veggie burger. Pomfritter og trøffelmayo. Skal vi lige til her. Skal vi også Den er helt grøn. Den er helt grøn. Min bøf. Altså, vi har fået men jeg har fået 2 bøffer. Og vi har fået det der kostspørgsmål. Det var det. Hallo, vi skal også vide det. Grønne dronninger. Okay. Okay, Lærke, må jeg bede om dine røde konger? Skidt på. Så du skal godt huske, hvad det var. Ja. Okay, ses. Okay. Klummekort. Kig tilbage på den video. Markus, må jeg bede om dine røde knægte? Det er altså det er dem med jødet på. Det er altså en yoghurt. Der står rent faktisk yoghurt for yoghurt. Ja. De siger nogen nej. Hvem siger også, at de gør ud på en knæk? Du har kigget min kort. Fordi det... Men jeg kan ikke se, hvor I sådan kigger hen med de der. Giv mig en dame. Hvorfor har I sådan... Altså, du skal nok selv finde Der var en der. Ja, godt. Så vis den til de andre. Vis den til de andre. Du må ikke se den, vel? Nej, okay. Jeg kigger på. Fint. Ja, okay. Så put den i midten af bunken. Du kan også sætte den der, hvilket som helst andet. Sæt lige også. Nej, vælg et ordentligt sted, Abu. Nederst. Okay, reelt. Nej. Kom med det. Anden øverst. Abu, sæt den i midten. Eller hvilket som helst andet sted. Gad er drunk allerede. Ja, virkelig. Altså... jeg ved, hvad du gør. Og så, er du klar? Ja. Så det er den eneste. Ja, det er også kort, det venter om. Ja. Oh god, nu skal jeg lige. Hvad smager den nu? Ej, den er der ikke. Den er der ikke. Har du vendt om? Gå, man der. Nej, han ved den ikke. Det var faktisk en god idé. Det gør jeg. Det skal jeg bare lige der. Okay, godt. Wow. Kom her, Nina! Jeg har den der. Jeg ridser ham op. Emil, du har noget her. Neo. Clean. Okay, kom. Ud af passen. Ja. Jeg kan ikke holde 4 personer alene.